Mit barn får nogle rigtig gode oplevelser sammen med nogle engagerede voksne og andre børn. Og bliver en del af en gruppe og en del af et fællesskab. Der er mere fokus på sådan noget med at udvikle og være kreativ og lege. Og det med at lave noget sammen og være noget for hinanden. Når børnene de får en aha-oplevelse og tænker, det troede jeg ikke, jeg kunne gøre, men hov, det kunne jeg godt, så synes jeg, det er rigtig fedt. Det giver bare sådan en god følelse, når man laver et eller andet, der lykkes for børnene, og de siger, åh kæft, det var fedt, eller får rykket nogle grænser, de repeller, og når man lige ikke tør, og så er man alligevel lige, de siger, nu prøver du lige. Og de så kommer ud over kanten, og de så kommer ned og siger, ja, yeah, det var fedt. Jeg holder fast i dig. At der hele tiden sådan lige bliver prikket lidt. Kom nu, du kan godt, og sådan noget. Og hvis det viser, at du ikke kan, så gør det ikke spor. Og det synes jeg, det er det, der er så rart ved FDF. Man vælter aldrig nogensinde, man falder ikke nogen steder overhovedet. Og det er ikke nogen konkurrencesport. Vi kan alle sammen være med på en eller anden facon. Jeg kan utrolig godt lide det her med kristendommen og FDF. Det er tydeligt, at man har et kristent grundlag. Man bliver fader vor, man synger salmer, men det er ikke missionerende. Og det kan jeg godt lide. Det er en fin balance. Det er nogle gode fortællinger, man kan lære meget af. Altså, næstekærlighed, det synes jeg er en rigtig god ting. Det gode ved, at FDF er frivilligt, det er, at du har engagerede ledere. De er her på samme basis, på samme grund som børnene. Og det synes jeg også, man mærker tydeligt, jamen, det kommer fra hjertet. Lederen kommer med et stort engagement, har lyst til at lave de her ting, i stedet for, at det er blevet lidt en chance, eller som at gå på arbejde. Jeg føler mig rigtig tryg ved at overlade min datter til FDF-lederne, fordi typisk er de jo flere om det, og det vil sige, at de dækker ind på forskellige områder. Nogle er kreative, nogle er praktiske, nogle er fornuftige. Jeg føler hele tiden, der er dækket op på en eller anden måde. Hun kan komme, som hun er, og deltage der, hvor hun er nu. Det gør, at hun nyder rigtigt de voksne, der er dernede. De er i hvert fald ikke lige så irriterende som forældre eller lærere.